Det, der skal ske her i weekenden, det er, at vi skal på øvelse. Vi er et bevogtningskompagni, så derfor skal vi selvfølgelig kunne bevogte. Men for at det ikke kun skal være bevogtning, så har vi også fra os, der planlægger øvelsen, der har vi lagt ind, at vi skal på skydebanen. Vi har faktisk fået lykkedes os at få lavet noget lidt særligt med en midlertidig skydebane i en nærliggende grusgrav. Og det er der ingen, der ved af øvelsestagerne endnu. Så det er vi jo meget spændt på, hvad de siger til, når de i morgen tidlig lørdag får at vide, at de skal ud på en skydebane. Så det er jeg meget spændt på, hvordan det kommer til at gå. Deltagerne på øvelsen, det er hovedsageligt dem fra mit eget kompagni, Kongens Lyngby. Det er sådan størstedelen, men det vi heldigvis også lykkes med, det er, at der er kommet folk fra andre kompagnier i vores distrikt, men også deltagere fra andre distrikter. Så det synes vi er fantastisk, at vi på den måde kan få trænet i praksis det at arbejde i sammensatte enheder. Så det har været en meget spændende øvelse indtil videre, og det er faktisk også noget af det, som jeg glæder mig rigtig meget til at se, at vi er nogle folk, der faktisk ikke er vant til at arbejde sammen, men hvordan kan vi løse en opgave, som nogle har måske meget erfaring, nogle har mindre erfaring. Hvordan kan vi få det til at spille, så det fungerer derude, og vi får løst vores opgave. Så derudover så har vi selvfølgelig også nogle momenter. Uden momenter, så kan vi ikke have en øvelse, fordi momenterne, det er jo dem, der skal spille ind til os og være en journalist, der kommer og spørger om noget, eller en nysgerrig nabo, eller en, der falder og kommer til skade, eller at det er den onde fjende, der prøver at komme ind på objektet. Så for at vi kan have en god øvelse, jamen, så skal der være nogle momenter. Og der har vi også fået hjælp fra et af vores kompagnier i distriktet. Og der ved jeg, at der sidder nogle meget ivrige og engagerede momentdeltagere, som glæder sig til at vise, hvordan de kan komme ind på objektet. Og så må vi jo se, om vi kan holde dem ude.